Som den sidste opgave i P4, 007, så skal man lave sin egen opgave ud fra viden, man har lært fra opgave, nej, fra kapitel 8-11. Og her lavede jeg den her opgave. Handlingen er, at der er, jeg laver en lille kort historie, der var en person, der hopper ned fra en toppen af en 5 meters høj vippe i et svømmebassin. Han hopper på en måde, der kan føles med en parabel. Så jeg egentlig bare lavet en opgave, hvor man skal lave en, man skal analysere en parabel, der går sådan her. Fra 5 meter oppe. Parabelens ligning ser således ud. Så har jeg fortalt, at det er fx er lige med minus 0,3x i anden plus 0,5x plus 5. Det er formen for parabelen. Og så skal man så finde ud af nogle forskellige ting. Først skal man finde ud af, hvor høj personen kommer i alt, så højdepunktet af parabelen. Bag det skal man finde ud af værdien i det punkt, hvor personen rammer halv vandet, så når den skærer med y-aksen på en positiv punkt, ikke hernede. Og så skal vi også finde ud af, hvad personens højde er på værdien af x, når personens højde, når værdien af x er 3. Et eller andet sted sådan her, eller sådan noget. Og bagefter skal vi også finde ud af, værdien af x, når personens højde er 3. Så vi også ser, det vi er. Og det er sådan set opgaven. Så vi begynder at regne de her ting ud, analysere en parabel. Og det første vi gør, er at vi siger, well, hvad er toppunktet så? Formen for toppunktet er ty lige med minus diskriminanten gange med i a. Ty består af, jeg bare kaldt med toppunkt, fordi det er ty af y. Det er højeste på y. Og formen for en vilkårlig parabel er ax i anden plus bx plus c. Og det vil sige, at det her det er altså a, det her det er b. Og det her det er ved C. Altså det her tal her, der kommer her. Minuset er faktisk med. Og ja, så kan vi altså konkludere, at A er det her, det er der. Ud fra det kan vi udregne, hvad diskriminanten er. Og diskriminanten er en formel, har en formel, der lyder som B i anden, er lige med 4 AC. Burde man alle værdierne ind og regne det ud, vil det give 6,25. Der står 6 her. Det skal man have fundet. Vi vil regne toppunkter, fordi vi har til alle ting. Så er toppunkter med de her variabler ind. Altså det er det samme igen. Vi tager variablen for diskriminanten. Putter den i minus for det her. Og dividerer det med 4 af. Så får vi, at toppunktet er 5,2083. Ja, og det er hele ting. Efter det, så har vi delopgave B, hvor vi skal finde ud af, hvilket punkt man rammer vandet på. Og så skal vi egentlig bruge igen formen her. Sæt den er lige med 0. Og jeg kan lige skrive det igen. Fx er lige med minus 0,3x i anden plus 0,5x plus 5 er lige med 0. Når den er sat 0, så kan vi bruge det som en formel, der er lige med 0. Og det kan vi, det er en andengradsligning, så vi kan putte bruge andengradsligningsting, der lyder sådan her. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Anden grads er lige med den store brød på streg her. Minus b. Okay. Minus b plus minus kvadratrod af d, diskriminanten, som vi har udregnet. Divideret med 2a. Ja. Vi har alle værdierne, putter dem ind og regner sammen, og så vi får to ekstra værdier. X1 og X2. Første x værdi vi får er 5. Okay. Den anden det er minus 3,3333 uendeligheden. Knap så er vigtigt. Altså, vi ved jo godt, at det her det er en fysisk ting, hvor man hopper fra punkt. Det her punkt til det her punkt inden for en parabel. Vi ved også, at man ikke kan hoppe baglæns i tiden og sådan noget. Det giver ikke mening. Så vi kan altså konkludere, at minus giver ikke mening. Så det kan ikke være x2, hvis det er minus. Så det må være x1, det der var x lige med 5. Og det er altså værdien af 5, han rammer vandet med. Super, det var det. Det var lige godt sådan der. Og efter det, så laver vi en opgave, hvor vi skal finde ud af, hvilken værdi. Vi skal finde ud af en formel, hvor der er en bestemt x-værdi. Og den her bestemte x-værdi er 3. Så vi siger f af 3 er lige med minus 0,3 gange med 3. I anden erstatter x plus 0,5 gange 3
plus 5. Det regner man så selvfølgelig sammen. Og får 3,8. Den opgave går videre til næste, det er D, hvor vi skal have en parabel med formlen, hvor det er den. I stedet for at vi skal finde ud af, hvad en bestemt ting, hvor x er noget, skal vi finde ud af, hvis y var noget andet, altså hvor er y-værdien. Så vi siger f, x er lige med 0,3, faktisk minus 0,3, x i anden plus 0,5, x plus 5, skal nu være lige med 3, fordi vi skal finde det punkt, hvor y er 3. Det var den tidligere opgave. Og vi isolerer så 0 igen, får 0, og bruger anden grædsligning igen. Nej, vi isolerer 0 ved minus med 3 på begge sider. Så bruger vi anden grædsligning igen, putter værdierne ind. Den her gang har vi fået c-værdien til at være anderledes, da vi rykker den herover, så det er minus 5, plus 5, minus 3. Den giver 2 nu, så c ændrer sig, det betyder, at vi skal ændre diskriminanten igen. Diskriminanten har vi allerede under er den her formel. Så vi putter ny C herind, og vi får det her diskriminant 2, kaldte jeg den, til at være 2,65. Ny diskriminant, så skal vi putte alle variablerne op igen hertil, og vi får to nye x-værdier. X1 er 3,547, og x2 er minus 1,8798. Vi kan ikke bruge minus til noget som helst, vi ved det ikke er den her. Vi ved så, at det er den her i stedet. X er 3,74. Og det er så svaret den sidste del af opgaven. Brugt så meget, vi brugt en masse viden for opgave. Jeg tror, det er 9 specifikt.